God aften, det er Omar Johansen fra Skagen. Velkommen til. I dag vi skal snakke om vin. Så titlen hedder Simplifions le vin. Le vin en 10 profils. Il existe plus de 400 appellations en France, de nombreux vins en IGP liés aussi à une zone géographique. Nous les avons classés en 4 types et 10 profils. Det betyder at lede os forenkle vin til 10 profiler. Der er mere end 400 appelleringer, jeg vil kalde det appellationer, i Frankrig, og ny IGP-vin, også knyttet til et geografisk område. Vi har klassificeret dem i 4 typer og 10 profiler. Premier type, vin rouge léger et fruité, avec une robe des faons, avec une robe rouge claire, équilibre, sensation en bouche, forte présence de l'acidité, fraîcheur. Exemple, un Beaujolais ou un Jougamay. Det betyder en type let og frugtagtig rød vin, lysrød farve, balance, fornemmelse i munden, stærk tilstedeværelse af syre, friskhed, eksempel Beaujolais eller Anjou-Gamay. Deuxième type, vin rouge charnu et fruité, robe rouge foncé, présence mesurée des tanins, exemple Saumur, Champigny, Bergerac. Det betyder på dansk en type rødvin kød fuld og frugtagtig rødvin, mørk rød farve, balance eller fornemmelse i munden, målt tilstedeværelse af tanniner. Eksempel Saumur, Champigny eller Bergerac. Vin rouge puissant et charpenté, une robe rouge brique, équilibre, sensation en bouche, forte présence des tanins, impression de charpente. Exemple, Pauillac, Pommard, Côte rôtie. Det betyder type kraftig og struktureret rødvin, rød farve med murstenrefleksioner, balance eller fornemmelse i munden, stærk tilstedeværelse af tanniner, eksempel et Pauillac eller en Pommard eller en Côte rôtie. Quatrième type, vin rouge solaire et épicé, robe rouge briquet, équilibre, sensation en bouche, forte présence d'alcool. Exemple, un Châteauneuf du Pape ou en Bandol. Så her snakker vi om en type sol og krøret rødvin, rød farve med murstenrefleksioner, balance eller fornemmelse i munden, stærk tilstedeværelse af alkohol, eksempel Châteauneuf du Pape eller Bandol. Vin rouge doux, avec une robe rouge brique, équilibre, sensation en bouche, forte présence de l'alcool et du sucre. Exemple, Revisalte, Banyuls, Moret. På dansk er en type sød rødvin
Rødfarve med murstens refleksioner. Balance eller fornemmelse i munden. Stærkt tilstedeværelse af alkohol og sukker. Eksempel: Revisalte, Bagnols, Morée. Le type vin rosé, robe aux différentes couleurs gris, rosé, grenadine, rosé, équilibre, sensation en bouche, forte présence de l'acidité, fraîcheur et parfois douceur. Exemple: Côte de Provence ou bien Tavel. Det betyder type rosévin i forskellige farver: grå rosé, granatæble rosé. Balance eller fornemmelse i munden. Stærk tilstedeværelse af surhed, friskhed og undertidens sødme. Eksempel: Côte de Provence eller Tavel. Type vin blanc tonique et fruité, robe jaune-verte, équilibre ou sensation en bouche, forte présence de l'acidité, fraîcheur. Exemple: Sancerre ou un Chablis. Det betyder en type hvid vin, tonic og frugtagtig vin. Farve gul-grøn. Balance, fornemmelse i munden, stærk tilstedeværelse af surhed, friskhed. Exemple: Sancerre eller en Chablis. Type vin blanc étoffé et rond, robe jaune paille, équilibre ou sensation en bouche, acidité tempérée par une certaine présence d'alcool. Exemple: Meursault ou un Condrieu. Og det betyder en type fuld og rund hvidvin. Farve gul helm. Balance, fornemmelse i munden. Surhed tempereret af en vis tilstedeværelse af alkohol. Exemple: Meursault, Condrieu. Le type vin blanc doux, robe aux différentes couleurs, jaune, jaune-vert, jaune-orangé. Équilibre ou sensation en bouche, forte présence de la douceur, équilibrée par une sensation de fraîcheur. Exemple: Sauterne, Alsace, vendange tardive, un coteau du Léon. På dansk, det er en type sød hvidvin i forskellige farver. Det kan være gul, gul-grøn, gul-orange. Balance eller fornemmelse i munden, stærk tilstedeværelse af sødme. Afbalanceret af en fornemmelse af friskhed. Eksempel: Sauterne, Alsace, som er sent høstet, eller en coteau du Léon. Le type vin effervescent, robe aux différentes couleurs, jaune paille, jaune-vert, rose, pâle gris, reflet argenté, équilibre aux sensations en bouche, forte présence de l'acidité, fraîcheur, douceur pour les demi-secs et doux. Exemple: champagne ou un crément. Det betyder en type mousserende vin i forskellige farver. Det kan være strågul, gulgrøn, lysgrå, lysrød med sølvreflektioner. Balance, fornemmelse i munden, stærk tilstedeværelse af syre, friskhed, sødme for det heltør og sød vin. Eksempel: champagne eller en crément. Det var det for den gang. Jeg siger tusind tak for at du følger med. Jeg vil rigtig være glad for, hvis I reagerer på det her og skriver en kommentar, eller hvad du føler, hvad du synes. Vi
lærer. Vi inspirerer hinanden, og det giver lidt mere energi i jeres, hvad kan man kalde det, observationer, eller så vær fri og fyr den af. Tusind tak.